Her er nogle af lokationerne fra Sønnen fra Amerika fra 1957. Meget af filmen er filmet her i Kirke Hyllinge, hvor man stadig kan kende bygningerne og de gamle gårde. Og det er meget tydeligt her, hvor Peter Malberg står og hugger branden, at der kan man kende gården i baggrunden. Og det samme her ved bygningen. Filmen handler om Paul Rekard, som for 20 år siden stak af fra sin læreplads i den købmand, der også er med i filmen. Han bliver beskyldt for at have stjålet 100 kroner. Og så vender han tilbage til sin by, hvor at han så er blevet mange millionær i USA. Så det er en typisk klassisk Morten Korch-film. Jeg har selvfølgelig her fundet de rigtige vinkler for filmen af. Og folk var utrolig søde. Der var mennesker, der kom ud fra gården af, som ligger inde til højre for at høre om, hvad jeg ledte efter. Og så er folk altid rigtig, rigtig flinke til at hjælpe. Og har som regel også en god historie om stedet. Her kan man kende købmandsgården. Og her er det den samme gård som fra før, bare en modsatte vinkel. Her står han så og snakker med Bjørn Puggaard Møller. Og den her scene er så filmet i Stenløse, eller nærmere betegnet ved Ganløse Kro. Og der er ret langt mellem de to lokationer, Kirke Hyllinge og Stenløse. Men man har valgt at flette det ind i samme scene, og kroen er der i hvert fald til at kende. Her er vi så tilbage i Kirke Hyllinge, hvor Paul Rekard kommer kørende i sin nye bil. Her er en scene, hvor Holger Juul Hansen står ved et gadekær, og det er også filmet i Kirke Hyllinge og ikke særlig langt fra de andre lokationer. Og der kan man også se, at vi er det rigtige sted her med husene i baggrunden.